Hvad så gutter, mand? Kæmpe stort tillykke med jeres fucking 5-års jubilæum på Common Ground Roskilde Festival. Oh my god, drømmer jeg? Nej, jeg tror, det er god nok. Kan du ikke huske de sidste 4 år? Det er sgu da rigtigt. Vi har 5-års jubilæum på Roskilde i år. Og det skal selvfølgelig fejres med en kæmpe jubilæumsfest. Og alle er selvfølgelig velkommen. Vi ses på Common Ground. Men gutter, hvad skal der egentlig ske i jeres camp? Nu skal du bare høre. Til vores jubilæumsfest har vi en skraldepulje, der løbende vil blive fyldt op. Hver gang puljen når et vist niveau, vil der være crazy overraskelser i campen.